Hear what I say, we are the business today. Fuck shit is finished today. RT&J, we the new PB&J. We drop the classic today. Så næste bicepsøvelse her, der kører bare helt normalt siddende dumbbell curls, men med en lille twist. Vi siger, jeg starter med at køre samtidig, og så kører 4 sekunder negativ fase. Det er relativt hårdt, især fordi jeg kører sådan, jeg kører OK tungt. Når jeg så ikke kan det mere, lad os sige, at jeg får 5 eller 6 gode reps med en langsom negativ fase, og jeg dør ud der, så kører jeg bare en arm ad gangen. Helt normalt tempo, det der passer mig bedst, der hvor jeg er stærkest i. Så igen, det er bare, det er, man kan jo ikke sige, det er ikke et dropset, det er ikke et superset, det er måske det, man kalder mechanical dropset. Så det vil sige, når jeg når teknisk failure, når jeg kan tage flere af de langsomme her, så skifter jeg over til en variation, hvor jeg er stærkere og kan forlænge sættet. Så jeg har sagt det 100 gange før, prøv at tænke på variationer, hvor I kan forlænge jeres sæt. Enten det er at skifte selve øvelsen, eller skifte tempoet, eller hvad det måtte være, skifte vinklen. Det er alt sammen noget, der er super godt, hvis man kan forlænge sættet og holde musklen under pres i noget længere tid. Så nu gør vi med biceps, nu må jeg hellere komme i gang. We dash away. Donner and Dixon, the pistol is back in the way. Doctors of death, killing our patients to breath. We are the pain you can trust. Hoping it work, hooking up curses and slurs. Smoking my brain in a mush. I became famous for blaming you fuck. Maiming my way through the brush. There was no training or taming of me and my bruh. Live like a man, but I'm animal raw. We are the murderers there. Dead with the jail and we murdered the murderers there. Then with the hell and discovered the devil delivered some hurt and despair. Used to have power to push. Now I smoke pounds of the push. Holy, I'm burning the bush. Now I give a fuck about none of this shit. True runner over and out of this bitch. Sidste supersæt til triceps. Vi har lidt travlt, fordi jeg selvfølgelig kom for sent, og jeg har cardio bagefter, og jeg har sad og arbejdet, og 100 forskellige undskyldninger. Så det jeg gør nu, for at få lidt tempo på, for at få lidt fart på og lidt ekstra pump, det er, at jeg kører bare 3 runder af et supersæt. Så det vil sige, jeg skifter mellem cable pushdowns sådan her, ud til siden, og så kører jeg over, og så laver nogle pushdowns med sådan et V-handle, sådan en lidt speciel en, men den giver rigtig godt på ydersiden her ved hesteskoen, som man gerne vil have. Så nu kører jeg bare 3 runder her i det her supersæt, men jeg kører uden pauser imellem, så hvis det begynder at blive hårdt, så må jeg bare reducere vægten, så vi skal have 3 runder i træk. The highest high, I'm Ayatollah, rubber on my dick, allergies that baby show lies. Blue dream, that amazing odor, ain't is a Pyrex, I'm the coke and the bacon soda. Juice be the blue flame that create the whole thing. Rap game, crack game, apparently the same thing. If this was 80-something, I'd be in jail, told Gucci link fat rings at your ass elbow. Saving every penny, trying to get up out this hellhole. For my super thugs, I'm sending up off a jail. Jeg kan få et sindssygt hårdt stræk på mine triceps, og jeg tænker på virkelig at flære min albuer ud til siden, så jeg ved godt, at jeg kommer til at løfte min nakke lidt, jeg kommer til at løfte min skulder lidt, og jeg bruger sikkert også min skulder lidt, når jeg presser ned igen. Men en gang imellem, så er det altså okay. Nogle gange ligesom det er okay, nogle gange at køre nogle rigtig, rigtig tunge barbede kørsel, hvor man snyder lidt, hvor man bruger lidt momentum, bare for at få noget ekstra vægt på og kunne kontrollere den negative fase. Så her også, så jeg strækket jeg får, og det tryk jeg får på vej nedad, det er så godt, at jeg ikke har noget imod, at jeg måske bruger min skulder en lille smule i øvelsen også. Jeg har lavet masser af isolationsarbejde. Jeg kan altså mærke den vanvittigt godt i mine triceps, den her. Ja, det er ikke en øvelse, man ser blive lavet til alt meget, så lov mig, I prøver den. Ja, okay venner, det var faktisk det, jeg havde til arm i dag. Jeg lavede en øvelse mere til triceps, end jeg gjorde til biceps, så nok. Men det er egentlig bare fordi, i mit vedkommende, der har jeg ryg i morgen. Og som vi ved, der bruger man også sin biceps en masse. Og jeg er lidt sådan på passiv for ikke at lave alt for meget her op til konkurrencen, op mod sig. Især fordi jeg har de her lave dage her. Så med en god, solid armtræning. Godt med pump på, god med kontakt. Og jeg synes selv nogle fede øvelser. Jeg elsker at sætte de her træninger op til mig selv, hvor jeg får udfordret mig selv ved at lave nogle nye øvelser. Og det er det samme, jeg gør for mine klienter. Derfor også, jeg også insisterer på, at mine klienter de får et nyt program hver 8. uge. Fordi at jeg tror på det her med variation. Det er sindssygt godt
for at man bliver ved med at udvikle sig. Man skal altid have de her basisøvelser inde. Hvis du for eksempel skal træne ben, så skal du altid have nogle squat, nogle lunges. Til ryg skal du lave nogle dødløfter, og du skal lave nogle tunge pres, de her ting. Men så kan man sige, alt ud over det, altså alle de her isolationsøvelser, alle de her hjælpeøvelser, det er rigtig, rigtig fedt, og det er rigtig, rigtig effektivt, tror jeg, og hele tiden finde på nye variationer af det. Og det er også det, jeg lægger op på Facebook-siden. Så det er ikke det, som bygger min masse, eller kan ud og bygge jeres masse, men det er en super god måde at bringe noget variation ind i træningen, og hele tiden presse jeres krop på andre måder. Så jeg er sindssygt glad for, at I kigger med, og hele den her rejse med at skulle stille op til Danish Open, og skulle nu til USA og sådan noget, det gør det så meget sjovere for mig, at vide, at I kigger med og gider at se med, og også synes, det er lidt sjovt. Så tusind tak for det, og tak for alle jeres fede kommentarer og beskeder. Det betyder særlig meget. Også fordi der er dage, hvor det er hårdt, og hvor man er træt. Altså, jeg har sovet 4-5 timer de sidste par uger, 4-5 timer om natten, og det ved jeg ikke. Man kan godt køre sig selv lidt ned, men når man så får en motiverende besked eller en sød besked fra nogen, der følger med, så det betyder rigtig meget, det håber jeg, så I ved. Det varmer fandme, og det motiverer mig også. Der er mange af jer derude, der motiverer mig rigtig meget, der inspirerer mig. Der er rigtig mange af mine klienter, der motiverer mig, fordi at de rykker sig hver eneste uge, og de viser meget fremgang, og de viser, at de vil det her. Og så får jeg også lyst til at vise, at jeg vil sgu også det her. Så vi hjælper hinanden, og vi motiverer hinanden. Det er pisse fedt. Så nu har jeg snakket nok. Sidste træning herfra. Og så følg med. Jeg kører på min Instagram. Jeg lægger nogle videoer op. Jeg kører meget på min Instagram story også. Det er over for konkurrencen i USA. Så bare følg med. Jeg hedder Anders Trustin på Instagram også. Så jeg er ude herfra, venner. Tusind tak for det. Smid videoen, like, hvis I kan lide en del med jeres venner. Whatever. Jeg er bare glad for, at I kigger med. Og så ses vi over på en dag. What do you want? What you want? What you want?